Annette Rehoff Christensen, det er dig. Hvad er det for en rekord, du indehaver i? Jeg har rekorden i bænkpres, både raw og med udstyr. Raw, hvad vil det sige? Det er uden hjælpemidler. Ja. Og hvor meget lyder din danske rekord på? 152,5 med udstyr og 122,5 uden. Så du har løftet 152,5 kilo. For lige at illustrere lidt, hvor meget det er, så synes jeg lige, vi skal kaste et blik på mine to kolleger her, Lasse og Daniel, for det svarer faktisk til, at du har løftet dem på én gang. Og da jeg ikke går ud fra, at jeg sådan løfter mennesker, det er alt upraktisk, så har vi nogle billeder af, da du satte din danske rekord. Ja. Vil du lige forklare lidt, hvad det er, vi ser på billederne her? Det er dig jo. Ja. Ja. Her har jeg stangen i balance. Så skal den ned på brystet, og den skal være helt stille. Og så får jeg et signal til at strække armene. Og så skal den igen være balance, inden jeg lægger den ind. Okay. Er der noget med, at du skal holde den i et vis antal sekunder? Ja. Ja. Jeg skal være fuldstændig i balance, før jeg må foretage mig noget. Okay. Og det er der dommer, der fortæller mig. Så jeg løfter på kommando. Og så hører jeg lige bagefter, de siger, at forsøget er godkendt. Ja.